Vi står i træningsmejeriet på Kold College, som ligger i Odense. Det er her, mejeristerne fra hele Norden bliver uddannet. Vi arbejder på casen her med fladvarmevekslen, som vi i mejeribruget kalder pastøren. Vi kigger AR-teknologimæssigt på regenerativ downstream og på biofilmdannelsen. En digital tvilling, det er en virtuel model og en fysisk model, som er sammenkoblet via en dataforbindelse, som faciliterer intelligent beslutningstagning. Den konkrete digitale løsning, vi har lavet her ved Kold College, det er for at demonstrere brugen af visualiseringsværktøjet Augmented Reality. Det vil sige, at det er baseret på nogle simuleringsværktøjer, hvor resultatet af de her simuleringsværktøjer bliver præsenteret i et augmented reality-miljø, i det her tilfælde på en iPad eller via HoloLens. Mange virksomheder, de ved ikke, hvad AR-teknologi eller digitale tvillinger er. Så derfor så tænkte vi en skole. De er ofte med på noget sjovt, og de var helt klart med på, at de vil gerne være med til at udvikle teknologien på deres udstyr, som så forhåbentlig skal ud og afprøves i industrien og udvikles videre. Så angående den her digitale tvilling, så tænker jeg som underviser, at når vi introducerer det for eleverne, og inden de kommer på lærepladsen, hvor vi også bruger digital tvilling, så gør det jo det, at vi kan sætte parametre ind, finde ud af, hvor kan vi sætte noget ind med bæredygtigheden, hvor kan vi spare penge henad. Og den måde, så kan vi simpelthen optimere. Og jo før eleven bliver introduceret for det, jamen jo før kan de være med på deres læreplads. Alle virksomheder i industrien, de taler omkring bæredygtighed. Bæredygtighed kan jo være mange ting. Bæredygtigheden i en produktionsvirksomhed, for eksempel fødevare- eller farmaindustrien, kan være noget omkring optimeret rengøring. Det kan være noget omkring optimeret produktionstid. Og lige præcis de to ting vil jo kunne blive inkorporeret i AR-teknologien og visualiseringen af fladvarmevekslen. Hvor hurtigt biofilmdannelsen den pågår, hvor lang tid har vi sikker produktion, hvornår skal vi rengøre, og hvor effektiv er rengøringen, så hygiejnen er højst muligt hele vejen igennem. Force Technology er den rigtige rådgiver til at hjælpe med at opbygge en digital tvilling, fordi vi blandt andet har eksperter inden for bakteriefilmsopbyggelse, korrosion, simulering, IoT. Det er alt det, du har brug for i en digital tvilling. Så handler det bare om at sætte alle de her elementer sammen.